Jeg tror ikke, der er nogen, der så os. Det er fucking dumt, det her. Det er så dumt. Kan du ikke... Jeg har lige brug for 2 minutter. Kan du ikke lige gå ud og så tage tingene? Så kommer jeg. Hej skat. Hey, hvad så? Jeg savner dig virkelig meget. Kommer du ikke snart hjem? Jeg savner også dig, skat. Men jeg skal bare lige have det her sidste job i hus. Og så er det bare dig og mig for altid. Okay, men pas nu på dig selv. Hvad fanden er der sket her, Ivan? Der var en mand i sommerhuset. Der var en mand i sommerhuset. Ja, jeg slog ham ned med den her, så hårdt jeg kunne. Altså, han er død, tror jeg. Er han død? Har du slået ham helt ned? Jeg slog ham så hårdt jeg kunne med den her. Er du fuldstændig syg i hovedet? Jeg er væk i 2 minutter. Så kommer jeg ind, og så ligger der en mand. Hvem er han overhovedet? Det er noget lort, det her. Det kan jeg slet ikke, det her. Okay, hvad, er han en eller anden nobody, eller hvorfor er han i det her sommerhus? Jeg ved det ikke. Okay. Der var en mand i sommerhuset. Jeg slog ham ned. Er det din telefon, der ringer? Nej, ikke min telefon, der ringer. Er det hans telefon? Ja, det er i hvert fald ikke min. For helvede. Det er Boris. Det er Boris. Boris. Ja, Boris. Boris. Ja, det behøver da ikke være vores Boris. Nej, men hvor mange Boris'er kender du? Hvad nu, hvis han har en eller anden relation til Boris? Så er vi jo helt på skideren. Hvad skulle jeg have gjort? Det ved jeg ikke. Nu ringer min telefon også. Det er Boris. Hallo? Hej Boris. Hvad så? Kører det? Det kører skide godt. Vi er lige ankommet i sommerhuset. Har I set min bror? Nej. Nå. Se lidt til det, når han kommer. Så han lovede, at han ville ringe. Okay, ja, det skal jeg nok gøre. Jeg er på vej derop nu. Vi ses om ikke så længe. Okay, ja, super. Det var Boris. Det var Boris. Hvad vil han? Ja, han vil bare lige videre, hvis jeg kan hans bror. Hvad mener du? Skulle hans bror være her? Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke fået noget at vide om. Tjek lige, om han har noget ID på sig. Det er Boris' bror. Okay, ja, det er ret uheldigt. Nu er vi jo helt fucked. Hvad med vi bare fucking tager pengene og skrider? Vi kan jo ikke bare tage pengene og skrive. Boris Ved, hvem vi to vi er. De ligger allerede i bilen. Vi kan jo bare køre væk. Nej, det kan vi ikke. Vi bliver nødt til at gøre noget. Vi skal have os af med livet. Put din pose ned i et hul. Okay. Jeg har pakket med nu. Lad os få det overside. Vælg, jeg tager hovedet. Okay. Okay. 3, 2, 1. Rolig. Ved du noget?
Nej. Jeg tror sgu, han trækker vejret. Han trækker vejret. Han trækker ikke Han er vejret. stadigvæk i live. Han er ikke død. Han trækker vejret. Det kunne jeg høre. Så er han stadigvæk i live. Nu skal vi slå ham ihjel. Så kan vi stadigvæk nå. Så kan jeg ringe til Boris. Så skal vi forklare det hele. Så er alt godt. Så kan vi stadigvæk. Du skal ikke ringe til Boris nu. Jeg ringer lige til Boris. Du skal ikke ringe til Boris nu. Hey Boris. Alfred? Ved du hvad? Vi har fundet din bror. Den er ikke helt god. Han har slået hovedet, men jeg tror ikke, det er noget slemt. Men vi kører lige på hospitalet. Hvad mener du kommer til skade? Ja. Han slog sig i hovedet og tog sig til brystet og faldt ned. Det kan måske være hans hjerte. Ja. Fuck, kraftidiot. Nå, ja, han glemmer altid at tage sin medicin. Men godt, jeg er der. Hallo? Hvad var det? Hvad sker der? Ved du hvad? Boris, jeg smutter lige. Se, hey. Hvad fanden laver du? Du er fuldstændig sindssyg. Vi er i et nabokvarter. Vi kører nu. Vi kører nu. Hvad? Du kan ikke bare køre nu. Har du skudt ham? Vi er så færdige. Lad os nu bare få det overstået. Vi er så færdige. Er du det? Nej. Jeg ved ikke, hvordan vi skal komme ud af det her. Hvad laver du? Det gør du heller ikke. Hvad mener du? Hvad er det, der sker? Du kan høre det fra chefen selv. Alfred? Du snakkede om, du gerne vil have frihed. Det skal du nok få. Så kom! Så gør det! Ah!